Det er frøken Hansen. Er det dem, frøken Hansen? Vil de noget? Ja, det var den sag, landsholdsordføreren bad om. Tak. Tak, det var godt, de mindede mig om. Jeg vil gerne sige dem, frøken Hansen, at jeg sætter meget stor pris på dem. Ja, det gør jeg. Jeg er vældig glad for at have dem hos mig. Og jeg har længe gerne ville sige det til dem. Jeg synes, de skulle vide det. Skal de øve noget særligt i aften, frøken Hansen?